satte jeg en streg på et stykke papir, og så sagde min mor, at det var simpelthen den flotteste streg, hun nogensinde havde set. Er I stadigvæk socialdemokrat? Nå, det kunne da godt være, at der var nogen, der var så let fald i der. Vi stikker pipen ind. Kan I ikke høre, det er fuldstændig det samme? Jeg burde ikke sagen. Hvem der er stadigvæk på mig? Eller er det for sent? Hey! I bare tager. Hippie-agtigt. Socialdemokrat, det er hun også. Det kan hun ikke være ved.